Du er forgyldt og fetteret og verdensberømt. Og så sidder vi her i den danske natur, men ikke ved dit eget sommerhus. Hvorfor er vi her? Det er sådan, at min kone er i bestyrelsen for Fragde Husmorforening. Og de holder hvert år en udflugt til formandens sommerhus. Og der er vi pårørende, vi mænd, vi får lov at komme med. Og det er et af årets helt store dage. Vi hygger os med, først får vi morgenkaffe. Så går vi en lille tur, og så om lidt, så skal vi have alt godt fra havet og bryggerierne og også fra brænderierne. Så det er en dag, vi ser meget hen til hvert år. Så derfor var den så vigtig, at den kunne simpelthen ikke annulleres? Den kunne ikke annulleres, nej. Og i går aftes, da du kom hjem, der var venner og dine børn havde arrangeret modtagelse. Sig mig, hvornår kom du i seng? Ja, jeg kan simpelthen ikke lige huske, hvad tidspunkt det var, men... Det blev da selvfølgelig lidt sent, men det er jo, det har været, det hele har været så fantastisk, at det betyder ikke så meget. Så hvad er du nu, træt? Nej, jeg er ikke træt. Jeg er glad. Jeg er meget glad. Mest glad? Mest glad. Det kan jeg godt forstå, fordi vi har lige set lidt på dit liv. Vi har i hvert fald set på de sidste 2 år af dit liv. I dag nationalhelt. Manden, som har gengivet dansk fodbold selvrespekt. Vort tids Holger Danske. Den lune fynbo, som med kløgt og taktisk snillesparkede Danmark ind på verdenskortet. Euforien er grænseløs. Pressens roser uendelige. Men det er en ny historie, for 1,5 år siden efter sidste kamp i Idrætsparken og nederlag til Jugoslavien på 0-2, var dommen nådesløs. En verbal offentlig henrettelse af manden, som ikke ejede taktisk sans, var usikker, ude af stand til at begejstre, ude af stand til at levere varen. Richard Møller Nielsen, snart 55 år, har ellers spillet fodbold hele livet, men en knæskade sendte ham fra landsholdet, hvor tilnavnet var Løvehjerte, fordi han var en uovervindelig forsvarsspiller over i trænerrækken. Fra klubber til ungdomslandsholdet og det olympiske hold, før han blev højre hånd for Sepp Piontek, hvis efterfølger han også skulle være. Troede man. Men det blev i sådan cirka 30 timer tyskeren Horst Wohlers, for DBU så mod udlandet og ikke mod Fyn. Er du en bitter mand nu? Nej, det er ikke bitter, det er noget, man drikker. Men DBU måtte alligevel gå til Møller Nielsen, som stod parat, uden fine fornemmelser. Vi vil godt lige trække vores dejlige serie Matador frem. Mads Andersens gerne. Han var jo også så stor, ja, han var også så stor, at han kunne sige til frøken Fri, selvom hun kom op fra den anden side i gagen, ikke også, værsgo, du er den nye, eller de sagde jo dengang, de er den nye organist i vores kirke. Og selvom han blev landstræner på afbud, og landsholdet kom til EM på afbud, så blev andres ulykke dansk lykke, guld, verdenshistorie, lykke og lyse nætter. Det er vel en helt overvældende national manifestation, det I har oplevet. Den jubel, folk på Rådhuspladsen, flag, jagereskorte. Ja. Hvordan er det at være dansk? Jamen, det er jo, aldeles pragtfuldt. Det har jo... Altså, hvis jeg bare med en lille smule kunne her komme til og sige tak. Altså, det har været så jo så helt fantastisk med alle de farver og det hele, der var, da vi kom lige fra jagerflyene på vejen og modtagelsen i lufthavnen, og alle de vidunderlige mennesker, som stod og tog i morges i København. Og alt, hvor vi kommer, har det været rødt og hvidt. Jeg, på vejen ud selv til morgen, det er da selv vor herre. Jeg pyntede godt kanterne med røde valmuer. Kan du holde tårnen tilbage, som bogstaveligt talt, når du ser det her? Nej, det er vanskeligt. Ikke kun bogstaveligt talt. Det er, vi får gåsehud over det, men det er godt. Den sejr her, som vi vandt, det var en sejr, som jeg kan sige, at det har fået hele det danske folk. Altså, vi havde, det var ganske enkelt ikke gået, hvis ikke vi har fået hele den opbakning, som vi har. Det har selvfølgelig dem, som kom op og hjalp os på lægterne, var meget værdifuld, men hele den stemning, hele den kolossale opbakning, vi har fået, det har forblandet sig til os. Ikke? Inden kampen kom prins Henrik og kronprins Frederik, de kom op og var inde og trykkede os i hånden og sagde, god kamp. Jamen, vi kunne ikke tabe, vi kunne ikke skuffe så mange mennesker. Men bliver du sådan meget nationale af at se det her? Jeg bliver ikke mere national, end jeg altid har været. Jeg er dansk, så det gør noget, ikke? Så det ændrer ikke noget ved det. Er du meget dansk? Ja, det er jeg.
Alle prøver jo sådan i den her tid at definere, hvad danskhed er. Hvad vil du sige, der er karakteristisk for os danskere? Jeg er ikke så god til flotte definitioner og sådan noget, men jeg tror nok, at okay, min version af det, det er, at man kan forstå og glæde sig, når der er noget, der går godt, men når det er alvor, så kan man også tage fat. Og det tror jeg egentlig er en kendetegnende for vi danskere. Vi har et lyst sind, altså de fleste af os. Ikke? Vi har den bedste repræsentant, vi overhovedet har haft, og det mener jeg, det er Gunnar Nu Hansen. Men med hele tiden, han har en enorm evne til altid at kigge på noget, så kunne han finde de gode ting. Altså, vi mennesker har alle sammen brug for, jeg har brugt udtryk så tit i Sverige her, en succesoplevelse. Altså, for alle os danskere, så er det, at vi har vundet Europamesterskabet, det er en succesoplevelse, at vi har haft. Og hvis vi bruger den fornuftigt, så kan det være enormt værdifuldt for os alle sammen. Hvis du skal prøve at sige, hvad der er mest betydningsfuldt for dig som dansker, hvad er det så? Lige ud over en succesoplevelse. Det er mest, det er lidt svært at sige. I det daglige, der går jeg jo ikke og spekulerer så meget på, at jeg er dansk. Ikke? Altså, du rejser jo meget i udlandet. Ja, det gør jeg. Det er jo en del af mit arbejde. Og der er jo mange andre steder, men det her ligger nu, altså det, man er født, og man har det i sig, ikke? I dansk. Ikke? Vi kan måske sige, at det har en fordel. Altså, i første omgang har vi en ulempe. Der er ikke ret mange, som forstår dansk. Men ved det, vi kun er 5 millioner mennesker, ikke, så bliver vi tvunget til at lære sprog. Og vi kan som regel klare os alle danskere på enten engelsk eller tysk. Og mange af de andre fra de store lande, som kun har deres eget sprog, når de kommer rundt og så ikke kan tale det, så har de problemer. Det er en ting, som også er godt for os. Vores danske hygge blev fremdraget. Altså det, at du lod spillerne spille minigolf og gå ud og spise burger. Altså vores afslappethed. Ja. Det har der selvfølgelig været slået lidt på, men for mit vedkommende, der var det en balance imellem og med træning og afslapning, få dem afstresset og sådan. Det hele drejede sig om, det var, at de var så skarpe som overhovedet muligt, når dommeren fløjtede op, når det var til kamp. Nu sagde du før, at du havde fået kongelig håndtryk og den opbakning, der var. Men du har altså også fået telegrammer fra andre, især fra politikere. Jeg synes altså, man er opdraget med, at politik og sport, det blander vi ikke sammen. Men der er jo mange, der har sammenblandet EM og så EF og unionsafstemning. Ja. Altså sådan nogle ting spekulerer jeg slet ikke på. Der er nogen, der måske siger, der er nogle politikere, det har godt der sagt, de har forsøgt at, hvad skal man sige, slå mønt på den slags ting. Det tror jeg slet ikke på, at det har været noget. Vi har tværtimod været glade for de telegrammer og sådan noget, der kommer. Det tror jeg ganske enkelt er, fordi at de politikere har været fodboldinteresseret og været i det, og omkring selve nu med unionsafstemninger, det ved jeg godt, det er to ting, som kommer lige her, ikke? Og jeg har sagt hele tiden, jeg har selvfølgelig været spurgt, det har man forsøgt, hvad vil du stemme, går du ind for et forenet Europa, du rundt omkring, ikke? Altså hvad jeg stemte er selvfølgelig, afstemningen var hemmelig, ikke? Og jeg siger ikke, hvad jeg selv stemte, men jeg siger, min personlige mening var, at det var så en kompliceret sag med alle de bøger og det havde jeg slet ikke tid til at læse, hvad det hele det egentlig indebar. Og jeg mener, vi har valgt nogle politikere til at tage sig af det. Jeg vil sammenligne det med, at hvis det var mit ansvar nu med vores hold,